Efter en, hvad, en pause på sådan to uger tid, sådan faktisk den reelt set første pause, vi holder med Draft to Glory i år, så er det tid til endnu en episode. Men som I nok også kan se, så er det den sidste episode for i år. Vi ligger på 493.000 coins, det var det, vi formåede at tjene. Vi har selvfølgelig en enkelt draft tilbage, der forhåbentlig kan give os de sidste par coins. 109.07. Reckon, den er godkendt. Lad os håbe, der kommer fire sejre til. Sidste episode, vi fik pakket en touch. Vi fik pakket en man of the match, som jeg kviksolgte, for den ikke solgt. Vi tjente godt på det, selvom vi faktisk ikke vandt draften, hvilket er lidt imponerende, for det plejer vi at gøre, men det gjorde vi ikke dengang. Og det var underkøbet en vanvittig draft. Men jeg tænker, det er på tide. Draft to Glory nåede sin ende. Hvad skal der så ske nu? Den her account runder cirka en halv mil og sådan lidt. Hvad gør vi med de coins? Jo, jeg kommer til at lave draft challenges på den her account. Så det bliver højest rated, lavest rated, alt det der hurtigste, langsomste, I kender det osv. Det vi gjorde sidste år, vi gør det igen. Det kommer til at foregå på den her account. Og når vi så er færdige med draft challenges eller sådan et eller andet, og vi så stadig har en del coins liggende, fordi det trods alt kun koster 15.000, så bruger vi de resterende coins på et sidste forsøg på at få et 194 rated draft. Men der går lidt tid. For jeg skal have 194 i år. Det skal jeg. Det kan være for en i dag. Så sidste episode Draft to Glory, hvis den ser godt kunne lide, vil se den igen FIFA 21, smid et stort like på den her video. Subscribe selvfølgelig, hvis du er nye. Det har jeg sagt i lang tid. Folk subscriber ikke. De undtager mig faktisk kun. Men sådan det. I gang med draft nummer 32 og den sidste. 192 blev det bedste, 24 sejre. Det kan være, at vi lige kan runde 400 mål. Vi skal score 6 mål, det kan godt lade sig gøre. Det kan så også være, at vi indkasserer 100 mål indkasseret. I don't know. Men 400 mål, det er målet. Det skal vi gerne kunne gøre. Så selvfølgelig også vinddriften. Det er bedst at lukke af på en sejr. Og jeg kan se en 4-3-2, det er bare en god dag. Det kan ikke rigtig gå galt. Prøv at tænke, hvis vi går ind og får 193 nu. Måske lige en Josepio, vi ikke har fået før. En spiller, vi ikke har fået før. Nej, vi får som altid bare de samme spillere. Og det er også lidt derfor, hvis der var nye kort hele tiden i draft, så havde jeg gjort det, så havde jeg selvfølgelig lavet Draft to Glory hele tiden. Men det er det ikke. Det er det samme kort. Det har været en Sahawi måske, hvis vi er heldige. Det var det ikke engang. En Aguero Scream. Det er bare ikke rigtigt. Jeg har ikke rigtig nogen grund til at skulle spille draft, fordi EA ikke vil have, at man skal spille draft. Prøv at se de første par kort, vi har fået. Prøv måske en Dinho nu eller sådan noget. En Zidane. De her kort giver ikke mig lyst til at spille draft. Det giver ikke jer, kan jeg nok se, lyst til at se draft. Så vil man hellere lave challenges, udfordringer osv., fordi det kan godt være, at jeg vinder draften med det her hold. Jeg har da godt nok min tvivl. Men den skal også være sjov at spille, og den her draft, som det ser ud lige pt, bliver ikke vanvittigt sjov at spille. Jeg ved ikke, hvor god han er, men vi tager Franco Baresi. Kører vi ned i forsvaret, får noget Jesus Christ Socrates, I guess. Videre højre bak, ballerinde, et eller andet. Hvem er du? Du er faktisk holdt op, så god. Nå, fint nok, ham tager vi. Bytter måske lige rundt, sådan der. Og så starter opstillingen. Får vi måske en Lurie, en Allison, et eller andet. Og en Lehmann. Så vi har en rating på 89. Det er bare sådan. Og der er ikke rigtig nogen af de her spillere, der er sådan vanvittigt sjove at spille med. Så jeg elsker at lave draft, det jeg lavede. Jeg har elsket det hele året. Men nu er vi bare nødt på sådan et tidspunkt, hvor jeg tænker, der er ikke rigtig nogen grund til at blive ved med det, medmindre vi sætter nogle challenges op. Så jeg kommer stadig til at blive ved med at lave draft, selvfølgelig. Men det bliver bare med noget andet for, jeg ved ikke, for at have lidt sjovere med det. Og ja, nogle challenges. Challenges, de gør bare draft sjovere. Gode spillere gør draft sjovere. Dem får vi ikke lige pt. For en jury. Spændende. Men lad os se, om vi i det mindste kan slukke godt af. Lige komme med et lille comeback her til sidst. Pogba, han er faktisk meget sjov. Overset til det desværre ikke så god, som jeg faktisk håbede på. Nu tager en Pogba og smider ind. Og jeg skal lade batteriet op. Nice. Videre i teksten. Hachi. Heller ikke specielt sjov, men vi tager ham da. Lige nogle offensiv, sådan en time of the season. Nej, bare. Nej. Usman Dembélé. Nice. En angriber. Kom nu, banger. Noget ærne i. Et eller andet. Ja, yeah. Hvem er du? Du er ikke vanvittig god. Vi tager en gulomand, og så begynder kemien der stille og roligt og så fint ud. Gør den ikke? Det er stadig kun 90. Vi har selvfølgelig også den billede, vi kan lægge ind. Please. Banger. Banger. Nope. Sådan det. Så vi har fire spillere tilbage i vores sidste draft i Draft to Glory i FIFA 20. Vender selvfølgelig tilbage næste år, hvor det forhåbentlig bliver endnu vildere og endnu bedre. Men jeg må indrømme, at jeg har ikke de højeste forventninger i hele verden. I hvert fald til at starte med. Der kommer selvfølgelig en PS5, der nok gør det lidt sjovere. Men det her gør det ikke sjovere. Lidt synd, men det er fuldstændig hvad jeg forventet. Og det er derfor, vi lukker serien af. Der er ikke nogen af de her kort, der får mig til at sige, wow, jeg skal i gang med at optage en Draft to Glory, fordi vi skal ind og bruge. Hvem skal vi bruge? Ndidi. Jimenez. Altså, hvor er iconsene? Hvor er touchene? Hvor er endgame-spillerne? De var her ikke. Og ja, det her det bliver den sidste draft i Draft to Glory i FIFA 20, og jeg synes, den viser meget godt, hvorfor jeg ikke har behov for at bygge videre. Det var sjovt, at de boostede draft. Det har været sjovt at prøve forskellige kort i løbet af året. Men lige her til sidst, der er ikke rigtig sket det store i draft, desværre. Så vi skal forsøge at vinde draften sådan her. Så kan vi sætte Neymar ind, måske en Douglas Costa, måske endda en, det navn der.
Bare fordi de alle sammen er skills. Bare gør det lidt sjovt. Det ser vi lige på. Så i gang med den sidste draft i Draft to Glory i FIFA 20. Og i første kamp skal vi mod 4-3-2 informationen. En lidt mere flysk formation. Jeg kan ikke godt lide det og ideen med det amerikanske nede forsvaret med Ronaldo. Du kunne ikke rigtig gå galt med det. Og vi har spillere som ham her, Jimenez, der egentlig får serveret gaver, men bare ikke kan sparke den, fordi han ikke har et godt kort, fordi IA gav os gode spillere. De gav os Aguero, de gav os også Jimenez, der bare ikke gider at sparke den. Altså, så kan jeg virkelig ikke gøre mere. Jeg gjorde mit bedste. Heldigvis, så kan vi skifte Neymar ind, og så må han sparke den ind. Og passende nok, så var der selvfølgelig lidt skill involveret. Det går ikke, at vi i den sidste episode af Draft to Glory bare skal lave sådan en kedelig mål. Selvfølgelig, så skal der lidt skills involveret. Men ja, den anden det sejler lidt, men vi inkasserer ikke, og det er det vigtigste. Vi dominerer fuldt ud, det er ikke fordi jeg time waste eller noget, det er fordi jeg erobrer, presser højt, angriber hele tiden. Men alligevel kun 1-0 ved pausen, og det er lidt fordi jeg ikke sparker dem her ind. Altså, ham der har mit ting, han er ikke så høj, han er nok ikke så god. Han var virkelig, virkelig god. To mål, hvor man tænker, eller chancer, hvor man tænker, den burde han ikke tage. Og her, der bliver jeg bliver bare mobbet. Jeg bliver straffet for at køre Franco Baresi med 74 pace over for en indskiftet Salvio, tror jeg det var, der har sådan rimelig meget mere pace. Og defensivt, jeg kan ikke rigtig give andre skylden end mig selv. Altså selvfølgelig så går det langsomt, man kan godt se at aflevere, men det er man vant til i hele FIFA 20. Alt går bare langsomt. Så nu er vi bagud, men vi får heldigvis udlignet. Og første runde ligner det ikke, at vi skal til at ryge ud af, fordi Aguero stepper op indtil vi nærmer os. Det er 88 minutter. Jeg har alle mand nærmest med frem på hjørnespark af en eller anden grund. Messi finder Ronaldo. Synes det ligner offside. Og i 89 minutter i første runde, ligner det, at vi er på vej ud. Men Zidane finder Aguero. Neymar finder Aguero. Jeg venter lige af. Han flytter keeperen. Selvfølgelig gør han det, for det er gode spillere, vi møder. Og de gode spillere, de flytter keeperen. Men jeg venter, som Michael Laudrup gjorde i 86. Og sparker den ind i det korte hjørne til 3-3, og vi skal ud i forlænget. Det havde lidt været synd, hvis vi skulle ryge første runde. Men det gør vi ikke, og så indskifter vi ham med C-navnet. Ja, I ved hvad? Corona, jeg siger det. Fint nok. Tjener ikke penge så. Genialt lavet. Altså, fantastisk finde. Finder Aguero. Lægger den ind. Et hat-trick og en matchbold til Aguero. Og samtidig en billet i anden runde til mig, hvilket jeg godt kunne bruge, for det var pinligt at ryge første runde. Vi går ind næste draft, og så bliver jeg bare jaloux instant, fordi Ronaldinho kunne give mig lidt ekstra. Ribéry kunne have været sjovt, men så sidder jeg og kigger, han har stadig også bare normalt guldkort, så det er jo ikke kun mig, der har sådan nogle mærkelige kort, hvor man tænker, hvorfor skal jeg spille med dem i snart juli måned, men der er 45 grader udenfor. Er det grunden til, at jeg skal sidde og spille draft? Næ, men Zidane, han er måske sådan en af dem, der kan lokke lidt, og vi kommer på 1-0, og jeg ved ikke, det her, det går utrolig langsomt. Prøv at se, altså hans afleveringer, den er så nem at læse. Mit skill move går sindssygt langsomt. Afslutningen går sindssygt langsomt. Hele gameplay var bare langsomt. Det var virkelig, virkelig dårligt. Og det, man kan bare se det igen. Den tæmning, den er klumpet, og hans tackling, der er klumpet. Min aflevering, den kommer lige stille og roligt snigende ind til Neymar. Og den er dum og inkasserer, bevare. Så nu står den 3-0, og det er vi tilfreds. Han quitter også, og det kunne jeg godt forstå. Det var ikke vildt fedt at spille, men det er også bare sådan, vi har ikke de der. Sådan, hvis vi havde 11 spillere, begge to, der bare var sindssyge, 11 timer til season kort, eller 8 timer til season, og 3 icons, så føles gameplay sikkert bedre. Men jeg har en fornemmelse af, at hans Albiol, normal Ronaldo, normal Matuidi, ikke kommer til at gøre det helt vilde i tempomæssigt mod mig. Jimenez heller ikke rigtigt, men Aguero, en ganske decent angriber, sparker den altså ind efter 4 mænd. En mand, man stille og roligt kan stole på. Og på det tidspunkt, der har vi altså også rundet 400 mål scoret i den her serie. Vi altså desværre, så gjorde vi så i første kamp, rundet 100 indkasseret. Men nu er det vigtigt bare, at vi runder endnu en sejr. Jeg ved ikke om, hvad sejrnummer det bliver, men endnu en. Det kunne vi godt bruge. Og vi er på vej. Der er så 2-0. Vi kører godt derudad. Neymar, det her. Jamen selvfølgelig, jeg sagde det tidligere. Vi skal selvfølgelig have skills involveret for at give os det der ekstra. Ja, det ved jeg ikke, ekstra lyst, ekstra grund til, at lige skal hygge os lidt med det. Og det mål, det er fantastisk. Hurtigt lagt Koketa, god, nærmest stop-agtig finde. En af banen lagt ind 3-0, og Burn City siger tak for i dag. Men det tog lidt tid. Men ja, vi vinder altså endnu en kamp, og vi gør nu klar til at skal ud og forsvare titlen. Kan det passe? Vi er i finalen nu, det tror jeg, vi er. Godt spillende, men jeg vil også bare sige, selvom den kamp, jeg dominerer fuldt ud, ved boldbesiddelse, ved chancer. Vi vinder 3-0. Jeg kunne godt mærke, jeg havde ikke den der lyst til, for eksempel som, hvis jeg for eksempel havde Eusebio og Zidane og sådan noget. Det her, Zidane, kort. Sådan måske også. Så jeg havde ikke den der lyst
til bare, okay, jeg skal bare færdiggøre den her draft, og så skal jeg bygge en ny, så skal jeg optage næste episode. Det var ikke den fornemmelse, jeg sad med. Det var virkelig bare, jeg ved ikke rigtig, hvilken fornemmelse det var. Det var ikke sådan, yay, yeah, det her, det er sjovt-agtigt. Men nu er det bare sådan, jeg skal bare vinde. Og jeg gjorde selvfølgelig mit bedste, selvom mit hold ikke var det bedste, så pressede jeg godt på, fik chancerne. Skruer ikke, fordi jeg åbenbart bare dårlig offensiv her, men det kommer egentlig frem til chancerne, hvilket sådan, det er fint nok. Og vi begynder at bruge Lacroquette til lidt, den samme vending, han falder for den hver gang. Aguero, det er som om man ikke ved, at han har højrebenet. Det var virkelig, virkelig dårligt forsvarsspil. Men vi gør det til 1-0, og nok en gang er det Sergio Aguero, der kommer på scoringstavlen, nok ikke sidste gang i dag. Men, og i dag, der hentede jeg til JL. Men ja, vi får straffespark, Zidane stepper op, som han før har gjort i en finale, så paninger han den dog ikke via overlæggeren, som i 2006 mod Italien. Han stiller roligt ind forbi benene på målmanden, og 2-0, og Zidane fejrer det med, men faktisk sådan, med manerer. Jeg har ikke set den der celebration før, hvor det sådan er nede i hjørnet, går tilbage til kameraet. Det kan være bare mig, jeg tænker ikke, det er en ny detalje, der nok bare har været der hele året. Men ja, vi sidder egentlig fint på det. Lige pludselig begynder han at komme lidt tilbage, har en enkelt chance, så finder han Josebio, jeg ved ikke, han er 5-stjerne svagfod, han går til højre og venstre, han kan gå op på munden, jeg vil ikke vide, hvilken vej han går. Han går så den forkerte vej, jeg havde troet, så nu er vi lige pludselig nervøs for, at vi skal til choke-finale, men det gør vi heldigvis ikke, vi brænder en kæmpe chance i overtiden, men det er lige meget, vi vinder 2-1, og forhåbentlig kan jeg belønne os med noget godt. Jeg formår simpelthen at være lidt hurtigere på knappen og claimer rewardsene, som så lyder på 35-25. Men lad os se, om I har noget her i for sidste gang i år. Kunne der være en bedre afslutning på den her serie, end at jeg ikke kan have vandt den? Det kunne der, hvis jeg kan have pakket noget sindssygt nu. Men det er så også bare et tema sådan i løbet af året. Fair nok, at jeg ved ikke, fair nok, at jeg ikke har selvfølgelig vores draft også. Nærmest tæt på tragisk dårligt, vi vinder den stadigvæk. Men det var ikke fordi, det var det vildeste kort, vi havde, hvilket har lidt har været en tendens i løbet af året. Men i hvert fald især det med rewardsene har ikke været flinke ved os. Det har de virkelig ikke. Og nu får vi 25-35. Det er jo fair nok, men packweighten er bare så dårlig. Og vi har packet en enkelt touch og en man of the match. Men ellers, ikke fordi vi væltede i spil. Vi har ikke packet en spiller over 100k nu, for eksempel. Vi har ikke engang tjent en halv mil. Forhåbentlig kan vi slå af på at tjene en halv million coins. Det vil sige, at der skal ligge 20.000 coins her i. Men det har vi så også brugt rimelig mange måneder på efterhånden. Men ja, skal vi se, hvad vi slutter af på. Vi har en 5... Hvad slutter vi på? Skal vi starte på 35? Og så slutter 25. Derefter, i det, vi lukker den her serie stille og roligt af, hvad jeg gætter på, bare bliver to rimelige trash-spillere. Vi får faktisk en walkout. Vi får en Uruguay forsvar angriber. Måske inden. Ah, Cavani. Vi tager det. Walkout. Det er fint. Det er ikke noget, vi har væltet af i den her serie, men det er okay at lukke serien ordentligt af på. En Edison Cavani. Det kunne godt lukke, at vi skulle runde den halve mil. Det tog os, 32 episoder. Men vi gjorde det endelig. Og ja, hvis det ikke var den perfekte afslutning selvfølgelig af Windriften, så er det i hvert fald den perfekte afslutning rent faktisk at pack walkouts. Altså chain coins, det er ikke noget, vi har gjort så meget. Men ja, vejs ende, masser af squat fitness, jeg kan lide det. Og så er jeg egentlig alle de coins, vi har. I har foreslået, at vi skal lave pack openings, I har foreslået, at vi skal bygge hold. Jeg tænker, det er sådan lidt meningsløst at gøre. Så jeg tænker bare, altså vi kunne bygge et hold 500.000, men hvad skulle vi gøre med det? Ikke rigtig noget, så hellere bare bruge det på andet content. Så ja, sidste pakke i Draft to Glory's historie, den 25k pakke, det er meget passende. Det er helt sikkert de pakker, vi åbner mest. Og i seriens navn er det næsten bedst. Vi pakker en walkout for Polen, Chesney. Hvad? Wait, hvad sker der? Vent. Hvad der foregår? Det er som om, de vil have, at jeg skal fortsætte serien. Vi fik lige Lewandowski og Cavani back to back. Det havde jeg altså ikke forventet. Det havde jeg virkelig ikke. Jeg havde forventet, okay, vi lukker serien af på en 25k pakke. Uden board, for det er sådan, det plejer at være. Åbenbart ikke, vi får to walkouts, begge angriber begge, ja 88 plus. De går selvfølgelig ikke for så meget, fordi vi er så sent henne i FIFA, men det er lidt den perfekte afslutning, for der tror ikke, der er touch i packs længere, der er intet, vi kan pack. Hvilket selvfølgelig er det uheldige timing, fordi der kommer sommerheat den dag, jeg udgiver det her, eller publisher den, hvad man siger. Men ja, Lewandowski, det er lige 40.000 coins, så vi ender på over en halv mil. Bedre sent end aldrig, kan man sige. Og med det, så ser vores strand for liste sådan her ud. Jeg kan ikke brugt mig overhovedet. Det var ikke verdens sjoveste draft, men vi vandt den trods alt stadig. Og ja, vi er nødt til vejs ende Draft to Glory i FIFA 20. Hvis du kunne lide det, vil se det tilbage i FIFA 21. Smid et kæmpe stort like på den video. Subscribe selvfølgelig, hvis du er ny. Og så ses vi altså bare igen næste gang. Hej hej.